I den her video vil jeg vise, hvordan man kan tegne en enhedscirkel i TI Inspire. Tilføjer en grafer-applikation, og så går jeg ind i værktøjskassen og vælger geometri, figurer og en cirkel. Så tegner jeg en cirkel med centrum i 0,0. Her. Og så taster jeg simpelthen 1. Tastaturet for at få en cirkel med radius 1. Sådan. Og så trykker jeg Escape for at komme ud af cirkelværktøjet. Og så zoomer jeg lidt. Jeg hiver bare fat i en af akserne her. Så min enhedscirkel bliver lidt større. Sådan. Så den her cirkel er en enhedscirkel, fordi den har centrum i 0,0, og så har den radius 1. Og nu vil jeg så afsætte en vinkel og et retningspunkt. Jeg tror, jeg starter med retningspunktet. Så over i værktøjskassen under geometri, punkter og linjer. Og så vælger jeg punkt på, fordi nu vil jeg afsætte den på cirklen. Så jeg sætter den lige fast på cirklen her. Og trykker igen Escape for at komme ud af værktøjet. Og nu sidder det her punkt altså fast på cirklen. Nu vil jeg så tegne et linjestykke, altså et vinkelben, som går her fra centrum og ud til retningspunktet på cirklen. Og der går jeg igen ind i geometri, punkter og linjer, og så vælger jeg linjestykke. Sådan her. Og så skal det gå her fra centrum, 0,0, og ud til det løbende punkt her, retningspunktet. Og trykker Escape for at komme ud af værktøjet. Så nu kan jeg se, at nu har jeg faktisk en vinkel her. Den skal lige markeres. Det vil jeg så lige gøre nu. Så jeg vil markere en vinkel. Så det vil jeg gøre ved at gå ind i geometri, målinger, vinkel, den her. Og så markerer jeg vinklen ved at trykke på eller klikke i tre punkter. Det ene punkt, det er simpelthen her, hvor enhedscirklen den skærer på x-aksen, så i punktet 1,0, klikker her og klikker i 0,0, og så klikker jeg heroppe i det løbende punkt i retningspunktet, kalder vi det. Sådan der, og trykker på Escape for at komme ud af værktøjet. Sådan, så har jeg min vinkel her. Jeg kan se, den skifter. Men vinkelmålingen, den er jeg nu ikke helt tilfreds med, fordi den bliver angivet i radianer. Og det kan vi faktisk også se hernede, der står RAD, det står for radianer. Så jeg vil lige indstille, at grafvinduet her skal regne i grader i stedet for radianer. Og der går jeg ind i værktøjskassen under handlinger. Nej, det var ikke her. Det var helt nede i bunden under indstillinger. Så i værktøjskassen under indstillinger vælger jeg indstillinger. Og så står der vinkel i grafer, det skal være grader, ikke radianer. Og så kan man jo lige med det samme også, vinkel i geometri skal være grad, men det står den vist altid til. Og så kan jeg jo gøre det til standard, så jeg ikke hele tiden skal bøvle med det. Sådan der. Og så får jeg vist vinkelen i grader. Og jeg kan se, at når jeg flytter på punktet her, jamen så ændrer vinklen sig også. Så kunne jeg tænke mig at få vist det her punkts koordinater, retningspunktets koordinater, så jeg højreklikker lige på punktet, og så vælger jeg koordinater og ligninger. Sådan. Så nu kan jeg følge, når jeg flytter på punktet her, så kan jeg se, hvad for nogle koordinater det har. Fordi den første koordinat her, x-koordinaten, det er jo den, der bliver aflæst hernede på x-aksen, den er 0,632, når vinklen er 50,8 grader. Og det betyder jo, at cosinus til vinklen 50,8, den er 0,632. Anden koordinaten angiver sinus til vinklen her. Så på den her måde, så har jeg nu en animation, hvor jeg kan aflæse sinus og cosinus. Og hvis jeg gerne vil have værdierne med lidt flere decimaler for eksempel, jamen, så kan jeg bare gå ind og markere og højreklikke og vælge attributter, og så kan jeg få flere decimaler, så mange som jeg nu har lyst til.
Ja, det var det. Det sidste, jeg lige vil vise, det er, at man kan få vinklet buen her lidt tydeligere. Hvis jeg højreklikker på cirkelbuen her, som er altså vinkelbuen, og attributter, så kan jeg dels gøre den lidt tykkere, og jeg kan ændre, at det skal være en ubrudt streg, sådan. Og så kunne jeg eventuelt også give den en anden farve. Sådan. Så er den mere tydelig. Så nu kan jeg se, hvis jeg nu prøver at finde 60 grader. Dut. Der. 60 grader. Der kan jeg altså se, at cosinus til 60 grader er cirka en halv. Kan jeg se på første koordinaten. Og sinus til 60 grader, den er 0,866. Ja. Yeah.